alle sammen, velkommen til den her video, og mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag, det bliver spændende. Det bliver altid spændende, men i dag bliver rigtig spændende. Jeg har nemlig, som I kan se på overskriften, fået en af mine YouTube friends til at købe min bikini her i dag. Den her video, den er lavet i samarbejde med Copsheep, som er der, hvor størstedelen af min bikini er fra. Hvis du ikke har set min bikinisamling, vil jeg linke den herop. Jeg har fået tilsendt det her som gave. Jeg er altså ikke blevet sponsoreret for den her video. Og hvis I ikke allerede har gættet, hvem det skulle være, så er det altså min rigtig gode veninde og mega inspirerende kvinde, Katrine Absalon, der har valgt de her bikinier, og jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad hun har valgt, fordi jeg har alligevel kendt Katrine i, jeg føler faktisk nogle år. Ellers er det kun lidt over et år. Det føles som mere. Men jeg føler, at Katrine, hun kender mig ret godt, og jeg føler, hun kender min stil. Sådan håber jeg. Så jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad hun har valgt. Og jeg kommer egentlig bare til at unboxe pakken for jer, vise jer bikinierne og selvfølgelig prøve dem på som altid. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang med den her video. Jeg har altså pakken her, og jeg har klippet den op. Og lad os bare trække en. Striber. Okay. Underdelen ser sådan her ud. Man kan sige, den er blå. Jeg elsker blå. Den er højtallet. Jeg elsker højtallet. Jeg synes faktisk, den ser lidt stor ud. Men den er small, og alle bikinierne her er altså en small. Jeg kan faktisk godt lide den andet, end jeg synes, den ser stor ud. Så jeg glæder mig lidt til at prøve at se, hvordan det fungerer. Men farven er fantastisk. Det her, det er absolut en af mine yndlingsfarver i hele verden. Så om det er plet, hun har ramt, eller det er bare held, det må tiden jo vise for en. Men overdelen ligner noget, jeg faktisk ikke har. Den er lidt vildt. Den ser faktisk sådan her ud. Den er sådan lidt sådan sømandsagtig. Jeg kan faktisk bare godt lide det. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvordan det fungerer på ryggen, og man bare binder. Det gør man. Ja, det gør man nok. Man binder den nok bare. Den så snæv ligner faktisk lidt en BH. Jeg kan faktisk godt lide den. Og umiddelbart ligner det noget, jeg ikke selv vil bestille, fordi jeg er faktisk mest bare til de her sådan en svaret vilde mønstre print. Og det er den er jo faktisk ikke, så det ja, jeg kan faktisk godt lide den. Ej, sygt. Så er vi altså her i den første bikini, og jeg vil med det. Jeg føler lidt, at jeg ligner sådan en sailor-agtig. Som jeg sagde, så kan jeg... Der var lige ved at bande. Jeg kan virkelig godt lide underdelen. Den er mega fed farve. Den sidder godt. Alt er perfekt. Overlegen også sko. Jeg ved faktisk ikke, om jeg vil bruge dem sammen, for jeg kan godt finde på at bruge den her underdel med noget sort eller lignende. Eller nogle andre mønstre skal jeg måske eksperimentere med, kan jeg se. Jeg føler bare lige, at jeg ligner lidt for meget sådan en sailor, og det ved jeg ikke rigtigt, om det er godt eller dårligt. Men jeg kan ordre godt lide den. Jeg synes, begge ting sidder perfekt. Jeg synes, det er nice. Det er en god start. Så har vi simpelthen den næste her. Vi tager underdelen igen. Den er også højtalet. Virkelig flot print. Den kan jeg faktisk godt lide printet. Meget specielt. Altså, jeg føler lidt, det er sådan noget, man godt kan lide. Ellers er det sådan lidt for granny-agtigt. Men umiddelbart synes jeg faktisk, den er fed. Nu kan jeg så se her, at bikinitoppen er ikke samme mønster. Den er lidt sjov. Den ser nemlig sådan her ud. Det samme, det her, det vil aldrig være, at jeg bestilte, men jeg synes faktisk, den er fed. Jeg føler lidt, det er sådan lidt glamour-style i en ung version. Lyder det underligt? Det gør det måske. Men jeg synes tit, at det er sådan blomsterprint har været rigtig moderne, da mine hvorfor og sådan noget var unge, hvor at det er lidt tilbage nu, men det er sådan lidt på en anden fed måde. Og den her er også ret fed på en eller anden syg måde. Det ligner faktisk lidt en top. Den kunne faktisk godt bruges som sådan en top, når det er mega godt vejr. Ej, hvor glæder mig til at prøve det her, fordi det ligner slet ikke noget selv bestille, så derfor så glæder jeg mig rigtig meget til at prøve at se, om det egentlig kan fungere for mig. Jeg ved faktisk ikke helt lige, hvad jeg skal sige, fordi underdelen kan jeg faktisk virkelig godt lide. Der er ikke noget der, den sidder perfekt, størrelsen passer. Det kan egentlig godt lide overdelen, fordi den er sådan lidt anderledes, men jeg er lidt i tvivl med det her. Jeg synes godt nok, det fylder meget. Nu prøver jeg at binde det op før. Jeg tror egentlig bare, jeg ville have foretrækket, at den bare gik sådan der. Altså, at man ikke havde det der binde, fordi jeg synes, det ser lidt sjovt ud. Det ved jeg ikke om bare mig. Jeg føler bare, det fylder meget. Det er sådan, det er unødvendigt. Men jeg kan godt lide den, den sidder mega godt. Den er anderledes, det er nice, I like it. Jeg ved bare ikke, om jeg vil gå med den her top som en bikini. Jeg kunne sikkert godt finde på at have den på som en top og prøve at se, om jeg kunne gøre et eller andet nice her, fordi at det var ikke så nice. Men jeg synes, det er lidt irriterende lige her. Det fatter jeg ikke rigtigt. Men jeg kan godt lide den. Den sidder godt. Jeg synes egentlig, størrelsen er perfekt, og det er også derfor, jeg har altid bestilt smaller inde, fordi jeg synes bare, det passer totalt godt. Men jeg kan godt lide den. Altså sådan, det synes ikke, der er noget galt, men det er bare personligt, så irriterer det her mig. Og det har jeg lidt svært ved at få til at fungere. Men jeg kunne sikkert godt finde på at lave noget DIY med det, for at se, om jeg kunne gøre et eller andet nice med det.
Okay, nu kan jeg også se den, at det er faktisk ret vildt, at hun har valgt nogen, der ikke er ensfarvet. Bare er helt orange eller sådan noget lignende. Så har vi en til her, som også er blomsterprint og også er højtallet. Og spørgsmålet er, at hun bare er gået efter alt, der er højtallet, fordi så er det bare til at fungere for hende indtil videre. Men den er også blomsterprint lidt aller den samme, som før, vil jeg faktisk mene. Synes egentlig også, at den er helt fin. Der er ikke særlig meget lige der. Okay, den glæder mig til at se et billede af den her, for den ser godt nok speciel ud. Den ser sådan her ud overdelt. Jeg synes, den ser en lille smule lille ud, sådan, altså, brystet skal sidde der, skal sidde her, sidder der. Jeg synes faktisk, den er fed. Hvad sker der? Åh, gud! Jeg synes faktisk, den er meget fed, men jeg er lidt usikker, om jeg faktisk vil passe den. Nu er jeg en small, og alle mine bikinier inden for Cup Shape er faktisk small, altså, de sidder perfekt. Men om det er bare mig, der undervurderer mig selv, eller så, ja. Fordi jeg synes, den er lidt lille, så det glæder mig rigtig meget til at se. Der er ikke puder i den her, det var der faktisk i de andre. Jeg har aldrig set den her inde på hjemmesiden. Jeg har aldrig set nogen af de her inde på hjemmesiden. Ellers har jeg bare gået forbi dem sådan, swipe videre. Ej, den er da meget cute. Det er cute. Det er et cute set. Jeg vil sige, jeg er faktisk positivt overrasket, fordi da jeg lige så den, synes jeg, den var lidt lille her. Jeg kan godt se, at man skal passe på, fordi hvis den lige ryger op sådan der, så kan man altså se pat. Og den sidder også meget sådan heroppe. Altså jeg føler, jeg har kavaliergang. Det har jeg aldrig haft før. Fedt, mand. Men jeg synes, den er sød. Altså jeg kan faktisk godt lide den. Jeg kunne godt forestille mig at bruge den. Og jeg kunne også godt forestille mig at bruge bikinitop med noget andet. Hvis måske noget, der var lidt mørkere, så det blev lidt mere sådan råt. Fordi det er det der med, at det er meget sødt. Det ved jeg ikke, hvordan jeg har det med. Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det sidder sødt. Nej, jeg synes, det sidder godt. Og jeg overrasker den her top. Jeg kan faktisk rigtig godt lide den. Og det synes jeg er positivt, fordi jeg tror faktisk, jeg vil komme til at bruge den. Jeg synes nemlig også, den har et rigtig godt snit her i forhold til at få sol på brystet. Det kan jeg godt lide. Ej, jeg kan faktisk bare godt lide den. Jeg synes, det er lidt sødt sæt. Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det sidder rigtig godt. Okay, her ligner der er noget, som er ens farvet. Ens stribet. Underdelen ser sådan her ud. Den ser en lille smule mindre ud end de andre, altså sådan ikke så højtallet. Man kan binde det her på siden. Det er faktisk så mange år siden, at jeg havde sådan nogle bikinier. Og tit kunne jeg godt på at binde dem op, og så fik jeg også lidt sol her. Hjalp ikke en skid, men jeg prøvede. Den er faktisk grøn stribet, hvilket er meget sødt. Synes den er sød. Har jeg sagt det mange gange nu? Okay. How does this work? How do... Fatter jeg ikke en tag det her? Fatter jeg ikke. Hvad sker der? Er det sådan her? Er det her over hovedet? Det vil ligge min knold. Altså, det ligner, at det er sten her bikini, og så tager man den her over hovedet. Men så forstår jeg sgu ikke helt. Det her er, om det er til at binde en sløjfe, fordi der er jo ligesom et stykke her, man propper rundt om. Den glæder mig da også til at se billeder af, fordi det fatter jeg da ingenting af lige nu. Meget speciel. Jeg glæder mig til at prøve den, fordi umiddelbart forvirrer det mig så meget, at jeg slet ikke kan tænke klart i mit hoved lige nu. Jeg forstår ingenting overhovedet, men det er vel typisk mig, så ja. Jamen, den glæder mig altså til at prøve det her, fordi jeg forstår det ikke rigtigt. Så står vi altså her i det her. Jeg vil sige, da jeg åbnede, der var meget tvivl om, hvad det her var. Jeg så billedet, tænkte jeg, det ser faktisk okay ud. Det er lidt svært for mig at binde dem, fordi det er svært at binde med en arm. Jeg føler lidt, det her, det vil bare være for et billede. Jeg vil aldrig gå sådan her på stranden. Jeg føler mig asekikset. Så jeg synes bare, det er underligt. Hvorfor skal de her være der? De gør ikke noget godt. Udover det, hvis man lige gjorde sådan her. Perfekt. Smukt. I like it. Sidder så godt. Underdelen, I like it. Der er intet, jeg ikke kan lide ved den. Det er bare, jeg synes, det er underligt. Jeg forstår det ikke. Det er bare for fun. Det er ikke sådan, det er ikke behageligt. Det vil kun være for et billede. Fordi det kunne se nice ud, eller sexet ud. Men det gør det altså ikke. Det er underligt. Ja, jeg forstår det ikke. Nej, det her, det ligner noget, jeg vil kunne lide. Først sådan en trykker, ikke? Ej, hvor... det er lige mig, det her. Hvor den cute. Den ser sådan her ud. Ej, det, jeg elsker bare. Jeg elsker gule bikinier. Jeg synes, de er så søde og så pæne. Og det gør bare et eller andet ved min blege krop, føler jeg. Den ser sådan ud. Den er så sød. Hold nu op. Det er min yndlingsunderdel indtil videre. Hvor er den cute? Jeg elsker den. Vil du gifte dig med mig, altså? Overdelen ser sådan her ud, som også er... Jeg har sagt det før. Normalt plejer jeg at være til de her bikinier, som ligner lidt en BH, fordi man får bedst tagen. Men jeg havde sten her på, som var min gule-grønne bikini rigtig meget på ferien. Og jeg synes bare, de sidder så godt. Altså, jeg synes virkelig, de er pæne. Og den her, den er møgpæn. Ærligt. Den her...
den er guddommelig. Ej, hvor synes jeg, den er sød. Den har et virkelig sådan sødt vibe, fordi jeg, sådan, jeg føler lidt, det er sådan noget frunseagtigt på ærmerne, hvad vil jeg sige. På stropperne, som også var på underdelen, det er også på siderne her. Det er en mega fed gul farve, det er sødt med de her blomster, alt ved den er mega godt. Jeg håber virkelig, den sidder pænt på mig, fordi jeg sidder rosen til skyerne lige nu, fordi jeg kan virkelig godt lide den. Den er så pænt. Ah! Nu skal jeg rejse igen. Det er lige før, jeg overvejer at turde rejse igen. Bare for at have bikini på. Jeg synes simpelthen, den er så sød, den her bikini. Altså, der er ikke noget, jeg ikke kan lide ved den. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg synes, den er for sød, fordi normalt er jeg ikke sådan en... Jeg lige vil sige, sød type, det lyder så dumt, altså. Men jeg kan bare blive godt lide, jeg synes, den er også nice. Den sidder godt, der er ikke noget der. Jeg vil helt sikkert bruge den her, så det er jo et plus. Jeg elsker alt ved den. Jeg kan også godt finde på at bruge den her som top til sommer. Der er lige et års tid til, men... Og så er vi altså nået til den sidste bikini i det her, den her video. Ja, yeah. Der ser underdelen sådan her ud, men det er en blå stribe. Ligner lidt den grønne overdel. Underdel i blå stribet, som også er højtalget. Og så har den faktisk... Ej, hvor er det forvirrer mig der. Hvad er... Det skal sidde sådan her, ikke? Fuck, hvor nice. Jeg stod lige, jeg sad lige og tænkte i mig selv. Det er ligesom den anden bikini, det er sådan en, der sidder sådan her, og så tog den op, og så var sådan... Nej, ej, den er faktisk cute. Jeg synes, det er mega fedt, og det synes jeg faktisk, Cup Sheep har rigtig meget af. De har ligesom det her, som jeg aldrig vil sætte som et sæt, men jeg tror godt, det kan fungere, fordi blå og babylyserød er faktisk virkelig flot sammen. Og det synes jeg faktisk, det kan man også se igennem det her, faktisk. At der er mange af dem, der ikke er samme farve eller samme farve eller samme mønster, de er sådan padet sammen. Og det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Det er normalt ikke noget, jeg selv bestiller. Men jeg synes, det er fedt, og jeg vil gerne bestille sådan noget, fordi de behøver ikke at være samme farve. Man kan godt blande farver. Jeg elsker at blande farver. Det er mega fedt. Så det her kan jeg faktisk virkelig godt lide. Jeg tror faktisk, det er et virkelig fedt sæt. Det er et sæt, jeg aldrig selv vil bestille, men jeg sidder og tænker, fuck, det er fedt. Det kan et eller andet, og jeg glæder mig så meget til at prøve det, fordi jeg ser det inde i mig selv. Det er fantastisk. Jeg er ked af, at jeg lyder snottet. Det er virkelig, virkelig slemt lige nu. Men vi står altså her i den sidste bikini, og jeg synes sgu, det er overvældende, at jeg har prøvet 6 bikinier. Og der er ikke den eneste af dem, der har været forfærdelig. Det synes jeg faktisk, hun har ramt ret godt plet på. Men jeg kan rigtig godt lide sådan det der med, at det er forskellige farver, og det er matchet, og jeg er så vild med det. Det har virkelig sådan været en øjenåbner for mig selv, hvilket er så underligt, fordi jeg selv godt kan lide at blande farver og blande mønstre og sådan noget. Men en bikini har jeg bare aldrig tænkt over. Jeg synes godt nok, det er fedt sæt. Jeg kan virkelig godt lide det. Jeg synes også, toppen den er anderledes. Giver fucking dårlig tagline. Men jeg kan også godt finde på at bruge den som top, tror jeg, fordi jeg synes faktisk, den er rigtig sød. Det er en virkelig fed farve. Hvis jeg ser min badeværelses makeover, så er jeg også, jeg synes simpelthen, at babylyserød er en rigtig, rigtig flot farve. Så det her, det synes jeg faktisk går. Jeg kan rigtig godt lide den. Jeg kunne faktisk forestille mig, at denne her og den gule var faktisk min yndlings. Fordi jeg synes, den her har et eller andet, jeg rigtig godt kan lide. At den er nice, og det kan jeg godt lide. Den er anderledes, det kan jeg også godt lide, og det er bare mega meget mig. Jeg er faktisk mega positiv overrasket. Det er jeg ret glad for. Men det var alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at kunne lide den. Jeg sidder bare her, og jeg er blown away over det her med, at over halvdelen af de her bikinier vil aldrig være nogen, jeg selv vil bestille. Men alligevel kan det fungere, og alligevel er det fedt at få en andens øjne på noget, som de måske tænker, det vil faktisk klæde hende, eller det er lidt hende, men det er egentlig ikke hende. Og så bliver det hende. Giver det mening? Jeg synes jo altså, det er pissegriner. Jeg elsker, når folk de prøver at vælge tøj eller sådan noget lignende til mig, fordi jeg bliver så inspireret af andre ting, som jeg ikke selv vil købe. Der vil selvfølgelig være link til Katrines kanal lige nede i beskrivelsesboksen og link til Instagram, så I kan følge hende. Jeg synes ikke, at jeg skal gøre det, fordi hun er voldsej, og hun knokler virkelig for YouTube, og jeg har så meget respekt for hende. Og husk endelig at følge mig på Instagram, den vil stå lige her. Og så håber jeg altså bare, at vi selvfølgelig ses i min næste video. Hej hej!